rolige bander. Han har rettigheden til det, han skal bare trykke på en knap. Ja, perfekt. Og du skal overhovedet ikke tænde wallhack bare én gang. Jeg har slettet det. Hvorfor det? Det har jeg. Fuck, jeg tør ikke at trykke ind. Hvorfor end? Der er det mit bein til det. Til din wallhack? Ja. Han var altid på Teamspeak, så har han bare indser, at han laver ingenting hver gang. Og... Kom nu, sådan der. What's up? Skal jeg med raid? Det bestemmer du selv. Jeg skal i hvert fald en til lockpick. Og det skal så være mig. Jeg er jo i gang med plan. Bare få en... Fuck, jeg var ved at skide en kage, mand, da jeg kom ind. Fuck, han ragede, mand. Shit. Hvorfor er blev han så sur? Jeg tror, der har været rigtig meget at snakke om det. Ja, også jeg postet fucking mange ban requests på mig og alt muligt, man, eller videoer. Jeg synes helt ærligt, at det er underligt, at du ikke engang er blevet bandet. Jeg blev bandet i går jo, eller i forårs. I hvor lang tid? En dag bare på worldshooting. Og jeg ved bare, ham admin, der glor, alle admins glor på mig, det ved jeg. Det sagde han selv, det er en fucking idiot. Råbte han bare skreg af dig? Hvorfor optager du ikke det, der gad sgu godt at høre? Hvorfor kan du ikke komme med ind? Har du overhovedet Teamspeak? Nej. Nå, Skal man downloade det? ja, det er desværre. Hvordan connecter I så til hinanden? Jeg har IP'en til dem, til at sige, til deres Teamspeak server. Mm. Nå, vil du med op i... Fuck Penthouse op? Jamen, jeg har lige plantet. Okay. Kan vi så ikke spørge, om vi kan få en admin til at... Ja, inden så kan Nikolaj med. Tager Nikolaj med? Ja.
Hvorfor deler du skærm? Hej, Nå, Tykke. fuck det. Hvad så? Vi raider Pen, seriøst. Der skal blive fuck kills lægge rated på mig, da jeg kan join deres Teamspeak server, man. Ja, jeg var inde, og jeg hørte om snakke. Seriøst! Fuck enraged, man. Ja, man, det er sindssygt. Så nu filmer jeg med bandicam, og jeg er ikke hack på. Hvad? Jeg er ikke hack på. Så var Pendaus op. Skal du heller ikke wallshot? Det er jeg ligeglad med. Det kan han ikke pømbande mig for. Bare Skal jeg ind i Teamspeak? Det er sådan selv. Ej, man kan få det til telefon. Ja, man kan så. Der er noget der Teamspeak 3 og Teamspeak 2. Hvad fanden er forskellen? Det ved jeg ikke. Ej. Jeg sidder stadig i en Teamspeak, så jeg lytter til lidt til hvad de... Ej, mand. Jeg ved, der er en admin. Ja, motionen kigger på mig. Det ved jeg. Lol. De genlåser. Oh my god, that's a fucking fail. You That's can't just fail. lock the door. You lock the door in every time I try to lockpick. That's a fail. Fail. Jeg har lige skrevet en report Det er jeg også. med hele hans navn, og han relogger døren hele tiden. Og jeg kan se det ham, for jeg kan lige se ham lidt igennem den der sprække der nogle gange. Har du stadig hack til Nikolaj? Nej. Lol, han har band! Ja, Hvad har han? han har et bat. Hold kæft, det bliver sjovt. Wait, I'm on the wrong side of this door. Ja. Hello. He relocked the door. He, all the time he relocked the door. I just like him, I think, 10 times. 10 times. Hold on. Hold on! Stop relocking the door. You can't do that. Now have fun dying because they have guns. Ja, du må godt skyde ham, han sagde, eller med, at Kapstein, they has guns. There, Lock doors during raids. It's not allowed. Give him the dick. Where's balls? Bræk hans ben. Der er en pot. Der er en derinde, mand. Move. Står der bare en anden med noise. Because he failed to follow ERRP because he had a gun in his face. What the fuck? And following ERRP is a weapon in his face. No, don't try. Don't try. Don't try. Don't try. Don't try to fuck with the card. We could light him on fire and throw him at the police. That'll send a message. Yeah, you think what I'm thinking? Yeah, I can see you thinking what I'm thinking. Jeg synes, jeg får snart stress. Fine. Mind. Fuck. Jeg fryser, mand. Eller ryster hedder det. Pas på, han ikke tager den pot, der er derinde, mand. Du skyder hovedet af ham. Der er en derinde. Move. Thanks. Du skal ikke lukke mig ud, din bøsserøv. Min. Sådan der. Jeg er fucking ondt i røven lige nu. Er der ikke nogen, jeg har givet køren for mig? Hvad? Jeg har været Mr. Van Ransom from the city. godt til. Jeg prøver.